Godmorgen. Godmorgen. Så er vi oppe her tidlig om morgenen her. Så er det simpelthen op klokken 9 her. Så kan vi starte en ny dag her på Monko TV. Jeg var klar at kigge på min julefrok i går. Jeg kan godt se, den hakker. Men sådan er det altså ikke, når jeg kører. Når du kommer der reklame. Næh, reklame om 4 minutter, jo. Yes. Så kan vi lige springe det over her. Nej, jeg kan godt se, at den hakker på den måde, men sådan er det altså ikke, når jeg kører. Den kører selvfølgelig ikke flydende, men kører selvfølgelig ikke sådan, som man ser her. Så vil jeg jo ikke kunne køre. Nej, jeg kan godt se på bilerne, de kører sådan lidt i diashow-agtigt. Sådan ser det måske også ud. Yes. Men jeg har det ikke vågne 20 minutter, så nu vil jeg lige putte den her i mit stativ. Jeg tror også, jeg skal have rejst mit hår her. Lad os tænde noget lys her. Yes, jeg sov ikke i går nat. Det var så rigtig dejligt, at vi sov i dag. Ja, det må jeg simpelthen stoppe med. Jeg må stoppe med at sidde og spille computer der til klokken 2 om natten. Det duer simpelthen ikke for mig, fordi jeg skal have min søvn om natten, yes. Der er åben her også. Det er min aftensmad. Den blev bare sygt langsomt. Det begyndte at... Det var på både på 3-4% efter en halv time. Det er fordi, jeg har en stor gamevideo. Det har jeg altså glemt. Nej, jeg uploader en stor game, det har jeg så ikke genstartet heldigvis, nej. Jeg har en stor gamevideo på 43 GB fra Echo Game. Jeg tror lige, jeg skal lige rege håret først. Se, hvordan mit hår sidder. Det kan jeg jo ikke selv se. Det sidder nok helt godnat. Yes. Men jeg er altså sådan lige i vågen, så jeg har altså ikke ordnet en masse ting før. Jeg har altså lige lægget min seng og vågen, så jeg har hverken lad mig få noget lys ind i min lejlighed først. Så kan jeg også lige vågne nu med at starte med at få bare lidt lys ind. Det ser godt ud i dag. Og så bliver jeg altså nødt til at tage varme med, og det er så vinter nu. Jeg kan ikke bare lukke ud med varme på. Det kan man godt, men så skal man ikke gøre det mere end 5 minutter. Jeg tror ikke solen sådan rigtig kommer op i dag. Det er bare sådan en grå vinterdag. Klokken 9, og så bliver det mørk klokken 4. Det er sådan en grå vinterdag, hvor det bare er gråt, og så går solen ned igen, så er det mørkt igen. Yes. Men jeg fik såret, det er rigtig fint. Jeg har det også bedre nu. Jeg skal selvfølgelig have noget tid til at vågne. Så... Det her dag, det ligger jeg nok og sover med. Helt ind til nytår eller sådan noget. Rigtig lang tid. Det er altså ikke særlig fedt at stå og vaske tøj med badekar. Så, men jeg skal have vasket tøj. Så skal jeg vaske t-shirt og underbukser igen meget snart. I hvert fald jeg har sådan nogle shorts, der skal vaskes. Den kan jeg lige smide ned i en spand med 5 underbukser og sådan.
mere at gøre. Men ikke lige nu. Nu skal jeg altså lige lave det her. Jeg skal også vågne. Yes. Men har den der game video. Jeg har den der 42, 43, næsten 43 gig og fyldt den lige pludselig. 5 timer 40 minutter. Jeg kan gøre lige offentlig her. Yes, den fylder så lige pludselig 43 gigabyte. Det er så 5 timer. Det er faktisk, hvis jeg har lavet den på 12 timer, så har jeg faktisk fået et problem. Det er kun 120 gigabyte størst. Yes, så den offentlig putter lige den på playlist, den der game video der. Delet 40, men jeg har mistet 500-700 videoer. En kopi, jeg har ikke mistet, jeg har mistet en kopi af det. Del 40 her. Yes, så er den der. Så kan jeg genstarte på den her. Det er altså noget, jeg skal sidde og lave, når jeg søvnbrunger, så kan jeg gå videre på den her. Der var to danske der i min aftensmad. Det var fordi jeg uploadede den der 43 gigabyte, så blev den bare sygt langsom. Det er bare for sjov skyld, jeg laver video, men det er jo video fra mit liv. Så hvis det også er væk, jamen så er alting, og så er det også væk. Så jeg har ikke haft noget specielt spændende liv, det kan man jo også sige. Nej, jeg har ikke haft noget særligt godt liv, det har jeg ikke. Jeg har bare siddet her mange år i min lejlighed her. Yes, nu vil jeg altså lige gen, nu kan jeg så ikke overskue det her, nu genstarter jeg altså bare den her. Jeg skal altså lige have tid til at vågne. Nej, jeg har ikke haft noget specielt spændende, så også hvis jeg lige pludselig andet mit video også bare skal være, at det jeg optaget her på 6 år også bare skal komme væk. Så forsvinder det hele, men der er jo ikke nogen normale mennesker, de har jo ikke deres liv dagligdag på video, det har man kun som YouTuber. Se, det får jeg ikke engang skrue ned, det er det jeg skal sørge for. Nej, der er ikke nogen normale mennesker, der har lavet tusindvis af videoer for deres dagligdag. Det er kun YouTuber, der gør det. Der er vist nok mange, der har forældre, der er vant til at bruge Instagram og Facebook. De tager jo billeder og små videoer af deres børn og unge og sådan noget, der gør det. Yes, men nu er der startet her. Der er genstartet her, så kan jeg lige logge på. Og logge på her. Yes, så min dag så skal starte. Så ved jeg ikke hvad jeg skal nu, om jeg skal køre juletruck eller Eco derind. Så jeg kan godt finde på at køre juletruck lige nu, fordi jeg er ved at køre ned mod Colorado. Jeg har en ny stat, Utah og Colorado, og nej, Idaho og Colorado. Jeg er i Idaho nu. Jeg er på vej ned til Colorado, så har jeg for det mindste det med på mit video. Så nej, det vil jeg i hvert fald lidt ked af, hvis min YouTube-kanal bare sådan forsvinder. Det kan jo godt bare blive sådan lukket lige pludselig. Det kan godt være, at der kommer nogle nye regler på YouTube, hvad der er lovligt, hvad man må uploade. Og så lige pludselig har jeg har jo altså 14.000 videoer. Det er kun 3 strike, det er 3 advarsler, man får, så lukker det bare.
kan godt være, at man har lavet tre videoer igennem tiden, som er imod regler og sådan ting. Så med det er der ikke noget, og så gør vi, så tager vi bare det med os, så forsvinder bare alt det, og så forsvinder jeg jo fire, jeg forsvinder jo også på et tidspunkt. Så men der er nok nogen, der kan huske mig og Monko TV, har den gamle mand, der var på YouTube, som spillede Echo Game og havde telt i stuen. Der er nogen, der kan huske ham. Ja, skål. Jeg tror bare, jeg kører klokken 10. Jeg tror, jeg kører juletruck. Men nu er jeg pusse næsen. Pusse vil jeg hellere ikke have med på video, men det kan jeg selvfølgelig også tage med. Det gør jeg om morgenen. Min næse er helt snotte. Nu kan jeg stoppe video med at køre snotte ud af min næse her. Dejligt. Kom lidt ud her. Men jeg kan godt finde på at bestille 10.000 mere af de her servietter. De har dem nu igen. De her billige lommeletter til 5 kroner, og servietterne 5,5. Så det vil blive 450 kroner eller sådan noget. Nej, de her koster 4,5 stykker. Og 50 pakker, det er 225 kroner. 100 styks, det er 5.000. Og så 50 pakker, og de her, det er 250 kroner. 250 kroner, så er altså 5.000 lommeletter der. Og så kan man få nogle toiletruller til 11 kroner. 11 kroner for 10. Så kunne jeg jo bestille 30 af dem eller sådan noget. Men der har jeg altså ikke penge til nu, men det vil jeg gøre nok her til foråret. Og køber jeg lige 10.000 servietter igen der. Men jeg skal sidde også og begyndt at downloade 500 kopier. Jeg har mistet, men vi har mistet 1500 GB danske video, fordi der er en folder der på den her. Men nu har jeg formateret den her. Jeg har formateret det helt, så den er helt tom nu. Så jeg tror faktisk, jeg vil kopiere det, som jeg har nu, kopiere det over på den her nu. Men jeg laver så ikke en ny folder nu, der hedder Monko TV, og så lægger 3-4.000 GB ned i samme folder. Jeg lægger det bare der, når man åbner harddisk. Der kommer ikke nogen folder. De kommer bare til at ligge blandet på selve pladet. De kommer skal ikke ned. Der skal ikke 4.000. Det er nok noget. Der er en grænse med, hvor mange gigabyte, man kan lægge ned i en folder. Man kan ikke bare åbne en folder, og så lave 10.000 GB ned i en folder. Nej, man kan ikke lave en folder, der hedder min videosamling. Og så lægge 15.000 GB ned den folder, tror jeg. Det kan Windows 10 nok ikke må håndtere eller sådan ting. Så jeg bare lægge den, når man åbner drevet her. At det videoer, de ligger bare nede i sin egen folder der, så kommer der så bare ja, et par hundrede folder der. Yes, jeg forstår, jeg ved ikke, hvad jeg mener. Men jeg ved i hvert fald, det vil jeg prøve på. Yes, nu kan jeg en god dag. Yes, cut.